Jeg synes jo, at det er på mange måder horisontudvidende, fordi man jo møder engagerede mennesker, som ønsker at forstå den her nye verden af digitalisering og nogle andre faggrupper egentlig end vores traditionelle forskningsmiljø, selvom det jo allerede i forvejen er meget multidisciplinært. Så det er jo lidt nogle andre mennesker, man møder her. Så det synes jeg er positivt.